Ej, det ser da godt ud at sidde her. Hey guys, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg sidde og snakke lidt om min akne, fordi som I måske kan se på titlen, så er jeg begyndt på de her aknepiller, der bliver kaldt isotretinoin igen. Og når jeg siger igen, så vil jeg altså sige, at jeg også var på dem for 4 år siden, og det er det, jeg kommer til at snakke lidt om. Jeg har delt lidt om det på min Instagram, men jeg synes, det var ret sådan gældende, at jeg lige lavede en YouTube-video om det også. Så i dag der skal vi snakke lidt om akne. I 2018, der lavede jeg en video, der hed Alt om min akne, hvor jeg ligesom fortalte hele min historie og sådan noget. Men jeg har delt lidt ud omkring min akne og det her med, at jeg starter på de her piller igen på min Instagram. Og jeg får sindssygt meget sådan en respons fra jer, og der er sygt mange, der stiller spørgsmål, og sådan mange, der er virkelig interesseret i det. Og jeg tænker måske, det er fordi, at der også sidder en masse derude, der selv døjer med nogle hudproblemer, eller har gjort, eller måske er ved at udvikle nogle hudproblemer. I er i hvert fald ikke alene, fordi at jeg sidder her, og jeg lider altså også af det, som der bliver kaldt cystisk akne. Og for lige at fortælle sådan om min aknehistorie sådan her nu. Min mor og far, de har altså også begge to haft akne, da de var unge, så akne det er ret genetisk. Sådan det kommer lidt i blodet agtigt. Så jeg blev selvfølgelig også ramt af det. Det er pisseirriterende, men sådan er det jo. Og faktisk allerede da jeg gik i 5. klasse, tror jeg det var. Eller var det sådan 4? Jeg tror i hvert fald det var sådan 4. 5. klasse. Der begyndte jeg sådan at udvikle sådan nogle lidt knubber, sådan lidt ujævn hudtone. Altså jeg kunne godt have tendens til at blive sådan lidt rød nogle steder, hvor de der knubber var og sådan noget. Og sådan, det var jo virkelig minimalt dengang. Men når man går i 4. 5. klasse, og alle bare har sådan der babyhud, så tænker man også sådan, at man ser lidt anderledes ud. Og det var også der, jeg fik min menstruation, så det kan også godt være noget med det. 11 år var jeg sgu. 3. januar 2014. Jo, men i hvert fald. I 5. klasse, der begyndte jeg også at få øjnene op for makeup. Jeg begyndte at se YouTube-videoer. Det var der, jeg selv begyndte at starte på YouTube. Det var vitterligt i sommerferien op til 5. klasse. Så i sommerferien 2013. Og jeg begyndte ligesom at tænke sådan, ej, man kan jo dække noget af det her ujævne hud, knubber-agtigt, som jeg har. Så jeg fik faktisk lov til, sammen med min mor, at gå ned i Matas, hvor jeg sådan købte sådan en der foundation fra klinik. Og det synes jeg bare mega synd af min mor, fordi der er sikkert mange, der vil være sådan, at du må ikke få en foundation, du er alt for lille. Men for mig, der var dengang makeup og YouTube og sådan noget, det var ligesom en hobby. Så sådan, det fik jeg lov til, at det var jo ikke, fordi jeg gik med det til hverdag der i 5. klasse, men jeg fik lov til sådan at prøve at ligge det derhjemme om aftenen og sådan noget, så det var... Ja. Men da jeg kom op i 6. klasse, der begyndte at gå lidt mere i udbrud. Jeg havde fået de sådan lidt knopper. Det var som om, at det var blevet udviklet til bumser. Og jeg kan allerede huske dengang, at mine forældre var sådan lidt, ja, du får nok også akne, som vi andre har haft. Og der var jeg bare sådan, det gider man ikke. Og så fordi i 6. klasse, altså der er ikke nogen, der retter rundt med et bums. Så det var sådan helt, Jeg kan huske, at jeg begyndte at gå med makeup i 6. klasse. Min mor havde sagt, at jeg godt måtte i 6. klasse, så det begyndte jeg bare med. Og mit fokuspunkt med makeup, det var at skulle sådan dække det, som jeg gik med. Fordi allerede dengang, så begyndte jeg at blive kaldt pizzafjæs, og jeg ved ikke engang hvad, altså. Men folk, de ved jo bare ikke bedre, og især børn, altså sådan, de kan virkelig være onde nogle gange, især hvis man ikke lige ligner det, som alle andre ligner. Jeg tror måske bare, jeg var kommet i puberteten ret hurtigt, så der i 6. klasse var jeg allerede sådan 1-2 år inde i min pubertet, hvor der var for eksempel mange drenge, de var ikke engang kommet i puberteten overhovedet ikke endnu. Så, men prøv at høre, hvis du er derude, og du bliver kaldt sådan der ting, vitterligt ikke tage det til dig, det kan godt være, at det er en usikkerhed, og det er så nederen, at folk, de vil pointere ens usikkerheder, for eksempel hvis man er overvægtig og bliver kaldt tyk, eller hvis man er undervægtig og bliver kaldt stankelben, eller hvis man har bumser, bliver kaldt bumsefjæs. Eller hvis man har briller, bliver kaldt brilleabe. Men det skal man bare ikke prøve. De ved ikke bedre. Og du skal bare vide, at det er bare fordi, de er usikre på dem selv, at de skal stå og pointere dine usikkerheder. Tænk, at man får det bedre af sig selv ved ikke at gøre det. Det fatter jeg stadigvæk ikke den dag i dag. Men i 6. klasse, der kan jeg især huske, at lige her på den her kind, hvor jeg stadigvæk har tendens til at få en kæmpe bums i gang imellem, der fik jeg nogle gange sådan den samme bums igen og igen. Og altså sådan, det blev ved med sådan at komme igen lige her. Og jeg havde faktisk nogle små runde plaster. Jeg ville meget hellere gå med et plaster på den, end at jeg ville vise den. Og selvom jeg havde makeup og sådan noget, så kunne de jo selvfølgelig ikke dække en bums, for den gik jo stadig ud af, og den var stadig irriterende. Og det blev også tit et sår, altså sådan noget flagen ligesom kom af og sådan noget. Ja, prøv at høre, jeg der ved, I ved. Så jeg ville meget hellere gå med det her plaster for at dække min bums, end at vise min bums. Altså jeg ville vitterligt hellere gå med et plaster i ansigtet. Men faktisk har jeg aldrig været typen, der er gået helt ned i kulkælderen af ting, der sådan har gået mig på. For eksempel mine hudproblemer og sådan noget. Selvfølgelig synes jeg, det er nederen. Det ville alle synes. Man ville da til hver en tid ønske, at man havde en vildt flot, pæn, glat hud, hvor der ikke var nogen porer eller knopper eller akneer eller noget. Men nogle gange, det får man bare ikke, men så får man så meget andet i livet, så
Alhamdulillah. Nå, i hvert fald, jeg vil bare sige, at man ikke skal tænke så meget over det, og værre er det ikke. Kan man sige det? Det kan jeg godt, for jeg sidder selv og døjer med akne, selvom jeg har makeup på lige nu, men ja. Jeg lavede også YouTube-videoer på fuld skrue i 6. klasse. Jeg tror faktisk, jeg uploadede sådan noget hver anden, tredje dag. Det var helt vildt, og jeg hader mig selv for at have slettet de videoer. Hvorfor? Og jeg har bare prøvet at være sådan, kan man ikke få slettet YouTube-videoer tilbage, men det kan man bare ikke. Jeg tror, jeg slettede 300 videoer eller sådan noget, og jeg ved ikke, hvorfor jeg fik et flip. Men i hvert fald, jeg begyndte at uploade rigtig mange af de her videoer, der var der sygt mange, der begyndte at skrive, hvis du har akne, hvorfor går du så med makeup? Og det makeup, der gør, at du er skyldig, du har akne og sådan noget der. Og dengang, der vidste jeg jo ikke bedre, så hele 7. klasse satte jeg mig sådan et, ikke et nytårsfortsæt, men mere sådan et næste skoleår fortsæt, hvor at jeg sagde, at jeg ikke ville gå med makeup i hele 7. klasse. Så det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg gik ikke med makeup i hele 7. klasse. Og i starten var det virkelig hårdt, fordi jeg skulle høre på hver dag folk, der spurgte, om jeg var okay, om jeg var ked af det, eller om jeg var syg. Og det viser også bare, hvor meget makeup kan gøre. For jeg gik jo fra at gå med makeup i 6. klasse til sådan ikke at gå med makeup i 7. klasse. Så sådan, det skulle folk lige vende sig til at se mig uden makeup lige pludselig. Men prøv her, min hud, den blev ikke bedre af det. Altså, det gjorde den altså ikke. Jeg havde stadig den her akne, og det som man ved, der er forskel på normale bumser og urenheder, som alle mennesker kan få i ny og næ, og især i puberteten, til akne, det er, at du kan for det første vide, har mine forældre haft det, nogen i min familie, fordi så kan det virkelig godt være genetisk, så ved du i hvert fald, at du har det et sted fra, og så er det på ligesom teksturen af den her urenhed i din hud. Cystisk akne for eksempel, det er noget, der kommer indenfra og ud. Du kan ligesom, hvis du tager din hånd og stryger det sådan og presser imod din hud, så kan du mærke, at inden under huden, der ligger der sådan nogle lidt knubber, lidt som om, at det ligger inden under huden. Jeg var i hvert fald engang til en kosmetolog, dengang min hud var blevet meget bedre, efter jeg havde været på min aknepiller i første omgang, og der sagde hun bare, du skal nok regne med, at du får en omgang to, for jeg kan mærke, at andet lag ligger under dit hud. Og det er nok det, som er på vej ud nu, men det er faktisk sjovt at tænke på. Hun kunne bare mærke de der ligge inde under hudens overflade. Og det der med akne også, det laver ligesom de her røde pletter på en eller anden mærkelig måde. Det er som om, når du har haft en bums, eller du har haft en hudorm eller et eller andet, så går pletten ikke væk. Den ligger ligesom et aftryk. Og på den måde, så får du de her plamager, som ikke bare går væk. Du kan også se det på, hvis du begynder at danne ar. Jeg har også trust me ar. Det kan man se i noget lys. Der er i hvert fald mange, der spørger, hvordan har du fået din akneær væk? Og jeg er sådan, det har jeg ikke. Det handler vitterligt om lys, fordi hvis der er godt lys og sådan noget, så kan man ikke se det. Men hvis lyset for eksempel kommer ovenfra og ned, så kan man virkelig godt se alle de der ar-indhulinger. Og der har jeg bare lige hørt, at man kan få sådan en vampyrbehandling, eller sådan en micro bleeding, hedder det det? Hvor at de ligesom fornyer din hud ved lidt at ødelægge, ikke ødelægge, men de sådan, jeg er slet ikke ekspert, det er noget, jeg har hørt, skraber lidt hudens overflade, uden det gør ondt, men på den måde så danner huden ligesom nye hudceller-agtigt, og så på den måde så går arne væk. Et eller andet. Mega smart. Det sker også, efter jeg er færdig med min behandling her. Og noget, som man også kan se ved akne, det er, at nogle gange, så handler det også om, hvordan du har det psykisk. Når min akne virkelig går i udbrud, så er det faktisk også, fordi der er noget, der stresser mig, eller noget, der gør mig ked af det, eller et eller andet. I 8. klasse, der var der, det gik fuldstændig amok. Jeg begyndte virkelig at få dårlig hud, kan jeg huske, der i starten af 8. klasse, og der begyndte jeg, by the way, at gå med makeup igen. Så jeg gik til min læge, og hun ude, jeg ved ikke, hvilke cremer og dimser og danser, jeg ikke har prøvet. Jeg tror faktisk, jeg har fået alle cremer på recept, men med cystisk akne, der kan man ikke bare bruge cremer. Måske nogen virker det hos, men når det virkelig er cystisk akne, så er det nødt til at være piller eller noget i form af, der går ind i din krop og hjælper dig, da det ligesom er noget, der kommer indenfra ud. Så i hele 8. klasse, der gik jeg lidt med den her akne, men jeg tænkte ikke rigtig så meget over det og sådan noget. Jeg ved ikke. Jeg kan også huske, at folk de begyndte at sige sådan, ej, din akne klæder dig. Altså sådan, og når vi ser din akne, så er det lidt ligesom bare at se på en, der for eksempel har fregner. Når jeg kiggede mig i spejlet, blev jeg selv sådan immun over for det, sådan jeg lagde ikke mærke til det. Sådan, det var bare blevet en del af mig at have-agtig. Efter min konfirmation og i sommerferien 2017, der var det nok der, min akne den var aller værst. Jeg gik også igennem noget lort der, sådan med sociale medier og venner. Ej, det har jeg skrevet om i min bog, men det var i hvert fald en virkelig nederen periode, så når jeg tænkte tilbage på, så kunne jeg egentlig godt forstå, hvorfor jeg havde så slem akne der. Men det var i hvert fald sommerferien op til 9. klasse, så jeg tog til min læge der i juni måned 2017, hvor min læge virkelig godt kunne se, okay, du skal i behandling, og det er hurtigst muligt. Så jeg fik en henvisning til en hudlæge, og der var cirka 3 måneders ventetid, som der er, og det er pissenederen, men man må bare lige holde ud i de 3 måneder, og bare gå og tænke på, at nu
om 3 måneder, så starter det. Det, der skete med mig, det var, at da jeg så kom til hudlægen 3 måneder efter i september 2017, jeg ville jo bare gerne på de her piller med det samme, men hun sagde så, som pige, så skal du ligesom på prævention i form af p-piller helst. Så det skulle jeg så også lige, og det synes jeg godt nok var sådan lidt voldsomt, for jeg var sådan lidt, hvad for noget? Men jeg blev virkelig ked af det, fordi min hudlæge der, hun sagde, at jeg først skulle på de her p-piller, og de skulle lige virke, så jeg skulle på dem i en måned, eller var det 2, for at de sådan virkede i min krop, og der måtte jeg så komme på aknepillerne, så jeg skulle lige vente igen. Åh, jeg havde ventet i mit liv, følte jeg, men ja. Så det er bare lige et trick til jer. Prøv at komme på p-piller inden, sådan så I ikke skal gå og vente, efter I har været til jeres hudlæge. Så imens du har den der ventetid, så virkelig prøv at komme på de der piller, fordi så kan du bare komme på dine aknepiller lige i det, du har været til hudlægen, og ikke skal vente med at få p-pillerne ind i dit system. Så fordi man skal være på p-piller imens, og det er et eller andet med. Advarsel kan forårsage alvorlig skade på et ufødt barn. Kvinder skal bruge effektiv prævention. Må ikke anvendes, hvis du er gravid eller tror, du kan være gravid. Det står altså også på den her pakke, så der må være noget at snakke. Så jeg startede altså på de her piller, jeg tror, det var sådan noget 1. november 2017. Jeg havde fået at vide dengang, at jeg ikke må drikke alkohol, men jeg var 15 år og gik i 9. klasse og tænkte, hvad kan der ske? Så jeg drak bare normalt. Ikke fordi jeg nogensinde har drukket sygt meget, men jeg drak bare sådan normalt lidt sommersby og sådan lidt drinks og sådan noget, når jeg var ude og sådan noget. Men det gjorde faktisk sådan, at jeg blev syg. Altså sådan, fordi jeg havde godt hørt, at man ikke må drikke alkohol, og det er faktisk sådan, at i de piller der, der er der sygt meget A-vitamin i. Og det gør noget ved din lever. Og alkohol gør også noget ved din lever. Så de to kombinationer sammen gør rigtig meget ved din lever, der ikke er godt. Så derfor skal man passe meget på sin levertal. Og det var så der, hvor jeg var begyndt at drikke lidt alkohol stadigvæk, og ikke lige havde lyttet på det der. Så skulle jeg så have taget en blodprøve, og det viste så, at min levertal de var for høje, så jeg var nødt til at gå af pillerne igen. Vente hele december og starte igen efter 1. januar 2018. Ja, så det var noget af et oh my god. Jeg var selvfølgelig virkelig sur på mig selv, men jeg blev rask igen, og mine levertal de blev normale igen, så jeg kunne starte igen. Og herfra, der drak jeg slet ikke alkohol. Jeg skulle så være på pillerne i et halvt år, og på det halve år, der drak jeg som sagt slet ikke alkohol. Og det kan man altså sagtens. Jeg lærte også, det var lidt der, hvor jeg kom væk fra, at alkohol, det var sådan noget, man skulle. Fordi jeg lærte faktisk virkelig, at man kan have det grineren uden alkohol, og det er mega rart, man får det aldrig dårligt og sådan noget. Men hvis vi så lige skal snakke om de bivirkninger, som jeg oplevede, da jeg var på isotretinoin her første gang, så kan jeg huske, at jeg fik ekstremt tørre læber. Altså, det var den største bivirkning. Det var sådan, jeg gik i panik, hvis jeg ikke havde min læbepomade ved mig. Og dengang, der brugte jeg vaseline, men det fuckede mine læber fuldstændig op. Jeg brugte bare vaseline, fordi jeg tænkte sådan, åh, det er bare sådan virkelig læbepomade. Men det er det faktisk ikke. Og det er fordi, at der indeholder rigtig meget vand i det, og vand det udtørrer sig. Det skal man i hvert fald ikke bruge. Jeg følte i hvert fald, at det blev helt meget værre. Mine læber blev meget værre. Og så begyndte jeg at få sådan noget sår rundt her i mundvigen og sådan noget der. Det altså, har jeg aldrig haft før, så jeg var sådan lidt, hvad fuck sker der? Det var altså vaseline, der udtørrede mine læber dobbelt så meget, og gjorde, at jeg blev dobbelt så afhængig af det, faktisk. Så det skal man ikke begynde på. Hvis man skal begynde på jeg fik en af mine hudlæge, han anbefalede den. Min hudlæge gav mig en lille tester på en, som han sagde, folk var blevet rigtig glade for, og det var også den, som helt klart flest de anbefalede mig på Instagram, der spurgte. Jeg har så været på apoteket og købt en større en, men det er i hvert fald den her Decobal, og det er sådan en, der ikke udtørrer, fordi faktisk det er et marketingstrik. De fleste læbepomademærker, de har et eller andet middel i, der gør, at din læber udtørrer, sådan, så du bruger mere læbepomade, og på den måde, så bruger du deres produkt. Beskidte tricks. Jeg kan også huske, at jeg nogle gange fik næseblod, og det var fordi, at du skal tænke på, at de her piller, de tørrer virkelig ud, altså alle steder. Du bliver også tør på hænderne, på kroppen generelt, i øjnene, i næsen, på læberne, altså du bliver bare tør. Tørkiks. Så jeg begyndte også at få næseblod nogle gange, det var altid i klassen, og så skulle man løbe der, fuck, du ved, og sådan, det kom bare ud af ingenting. Det var ikke noget, der skete hver dag. Det skete måske en gang hver anden uge. Tredje uge. Og derudover så ændrede min stemme sig. Altså jeg ved ikke hvorfor jeg lød anderledes. Jeg fik en kronisk forkølelsestemme. Ikke fordi jeg var forkølet. Jeg havde en helt anden stemme, da jeg var på pillerne. Det er en underlig bivirkning, men det var altså det, der skete for mig. Og så begyndte jeg også at få ret ondt i min led, især i min lænd. Hver gang jeg lagde mig ned, så skulle min lænd lige falde på plads. Altså min ryg gjorde mega ondt i det, jeg lagde mig ned. Så skulle den lige vente i sådan 2 minutter, hvor jeg lige var sådan, men det oplevede jeg i hvert fald også. Og sådan, det var lidt de ting, jeg oplevede. Jeg tror, det er rigtig forskelligt fra person til person, for jeg har også snakket med nogen, der slet ikke har fået nogen bivirkninger. Og så har jeg snakket med nogen, der har oplevet præcis det samme som mig. Og så har jeg oplevet nogen, der synes, at pillerne altså virkelig var sådan slemme, hårde ved dem.
agtig. Men nu er jeg altså startet igen, så jeg synes lige, vi skal snakke lidt om, hvad der skal ske denne her gang. I november måned, der tog jeg til min læge, fordi at min akne begyndte at blive lidt slem igen her for et år siden. I januar 2021, der begyndte det i hvert fald at komme igen, og det var lidt underligt, for jeg havde altid haft, altså efter jeg havde sluttet med mine aknepiller der i juni 2018. Der var min hud blevet helt vildt pæn igen, og jeg havde vitterligt ikke akne længere. Jeg havde selvfølgelig stadig aknear, men jeg havde slet ikke akne på samme måde, og der kom ikke nye udbrud, og jeg havde ikke de der plamager og sådan noget, så det var jeg mega glad for. Det holdt også igennem hele gymnasiet, men så der i januar i 3.G for et år siden, der begyndte det så at komme igen. Jeg havde også været til lægen før, og min læge havde også sådan pointeret, når du har da lidt hudproblemer og sådan noget, som hun kunne se, hvor jeg var sådan, ja, det har jeg. På det andet tidspunkt, så tænkte jeg bare sådan, jeg har været på pillerne, så det skal jeg da ikke igen. Men så fandt jeg ud af, at der var nogle uheldige mennesker derude. Faktisk 10% af dem, som allerede har været på isotretinoin-kuren, de skal på den igen på et eller andet tidspunkt. Jeg er så en af de 10%. I november 2021, det fik jeg altså nok, så jeg gik til min læge igen og ligesom sagde, at jeg har altså akne, og jeg har haft det før. Jeg forklarede en hel historie, og hun var sådan der, at vi skal bare have dig til en hudlæge. Jeg kan se, at du danner rigtig store ar, så du får bare en henvisning til en hudlæge, og så skal du på de piller hurtigst muligt igen. Så jeg tog faktisk til den samme hudlæge, som jeg gjorde den der gang der, og det er hudlægerne i Valby, Toftegårds Allé. Så jeg tog til dem, ringede til dem og fik en tid, og der var så igen 3 måneders ventetid. Jeg fik så en tid til hudlægen her 1. februar 2022. 2022, lyder det dog fremtidsagtigt. Og der kom jeg så til hudlægen, og han spurgte mig, er du på p-piller? Og sagde jeg, ja, det har jeg sgu erfaret. Så der var jeg på dem, du ved. Godt tip kom på dem inden. Og han sagde bare, at han tydeligt godt kunne se, at jeg havde akne, og at han ville udskrive pillerne til mig. Det som der er, når man skal på de her piller, det er, at man skal ligesom igennem en lille proces. For det første, så skal du være på prævention i form af p-piller. Det er meget vigtigt. Og som jeg også sagde til dig, så er det en god idé måske at få det, før du kommer til hudlægen, fordi at så er du allerede på dem. De er allerede inde i dit system, så du behøver ikke vente yderligere på at komme på isotretinoin. Når du så kommer til hudlægen, så er det vigtigt, at dit levertal, det altid bliver opdateret månedligt, sådan så at hudlægen ligesom kan følge med i, om dine tal er, som de skal være, fordi som sagt, så er de her piller altså ret sådan heftige. De gør også noget godt, så sådan, jeg kan bare sige til jer, at det er det hele værd. Så efter jeg ligesom havde været hos ham, så forklarede han mig hele processen. Jeg kunne jo egentlig godt huske det, men i og med det 4 år siden, så ligger det også lidt bag hukommelsen, ikke? Jeg skulle så ind og bestille en blodprøve, men det var mega nemt. Man gik bare ind på det der blodprøve.dk, og så var det ligesom allerede blevet lagt til mig, at jeg bare kunne bestille en tid, så det gjorde jeg. Og jeg fik så en tid dagen efter om morgenen, hvor jeg så tog op og fik en blodprøve. Og en blodprøve, det er jo, hvor du skal blive stukket her i blodåren, og så tjekker de dit levertal. Og når du ligesom har gjort det, så bliver der udskrevet en recept til dig, og sådan kører det hver måned. Så der er blevet udskrevet en recept til mig den her måned. Når måneden er over, og jeg ligesom har fået slugt alle mine piller, og ikke har flere piller tilbage, så skal jeg igen have en blodprøve. Min hudlæge tjekker min levertal og tjekker min tal, om alt er, som det skal være. Når det er det, så får jeg så en recept igen, som jeg kan hente på apoteket. Og det er sådan, det ligesom kører. Det som der er med dem her nu, jeg har taget dem i 3 dage, fordi de første 14 dage, der skal jeg tage 1 pille om dagen. Som I kan se, så ser pillen sådan her ud. Sådan lidt ferskenfarve. Det er bare mærke, fordi da jeg tog dem, der var de helt sådan blodrøde. Det her, det er 20 mg, så jeg tager halv dosis de første 14 dage. Når der så er gået de 14 dage, så skal jeg så tage 2 piller om dagen. Og jeg tror, det er fordi, de er lidt skrappe, de her piller, så sådan, min krop skal lige vende sig til dem, inden jeg kan tage fuld dosis, som er 40 mg i alt. Jeg kan ikke mærke noget endnu. Jeg har ikke fået tørre læber eller noget endnu, men det kommer nok. Når man tager de her piller, så skal det altid tages sammen med et måltid og cirka samme tid på dagen. Så det kan fx være morgenmad, fordi det tager man jo, viser man hver dag, og cirka samme tid hver dag. Jeg tager det i hvert fald med morgenmad. Jeg har lige lavet lidt morgenmad i form af 2 ristede fuldkornstoast med lidt smør og pålægschokolade på. Det var lige hvad jeg havde i køleskabet, og det smager meget godt. Og så har jeg lavet et smilende kogt æg på 7 minutter, som jeg vil tage noget af det her habamare salt på. Det synes jeg er verdens bedste salt. Sagen er nemlig den, at man altid skal tage pillerne med et måltid, så jeg vil bare spise min mormor, og så vil jeg egentlig tage min pille. Hende apotekeren, der udleverede mig de her piller, hun sagde bare, at det var vigtigt, at det ikke var et måltid, der indeholdt mælkeprodukter. Fordi et eller andet med mælken kan optage et eller andet, som gør, at pillen ikke virker faktisk. Så hvis nu du tager det om morgenen, og du spiser yoghurt eller havregryn eller et eller andet, så er det nok ikke en særlig god at tage det her, så tag det hellere til frokost eller aftensmad. De skal i hvert fald tages sammen med et måltid, fordi at så bliver de opløst meget bedre og virker meget bedre, altså ikke med mælkeprodukter. Det er lige en lille tip herfra. Jeg glæder mig til, at det er væk igen for good. Så er der jo nok det der med alkohol, fordi han spurgte mig, har nogle spørgsmål, og så siger jeg, jamen jeg må vel ikke drikke alkohol. Han siger så til mig, du må godt drikke alkohol, du må bare ikke drikke dig i hegnet.
Og det er det, jeg gjorde dengang. Udgangspunktet er nok, at man bare skal lade være med at drikke. Altså, da byen var lukket, drak jeg slet ikke, som i overhovedet. Altså, jeg drikker vitterligt aldrig. Det er kun, hvis jeg er sammen med mine veninder, og vi skal ud. Og nu er byen åbnet, så nu kan jeg måske drikke lidt mere. Men mit udgangspunkt er, at jeg ikke vil drikke. Jeg skal faktisk også på solferie her i marts sammen med mine veninder. Vi skal til Tenerife, så jeg spurgte ham også, hvad der er med sol og sådan noget. Fordi jeg fik at vide dengang, at man helst skulle undgå sollys. Han sagde så, at det er fordi, det godt kan være lidt skrab mod huden. Men at når jeg var på solferien, så kunne jeg bare tage halv dosis af pillerne. Altså en pille om dagen, og så ville det hjælpe lidt. Så skulle jeg selvfølgelig huske solcreme og sådan noget, men det gør jeg altid. Så det er fair. Så det var lige, hvad jeg har fået at vide af min hudlæge, og der er også rigtig mange af jer, som har stillet mig spørgsmål omkring de her akne og sådan noget der, for jeg får rigtig mange spørgsmål hver dag, så jeg tænkte, at jeg kunne samle det i den her video, og jeg tænker lige, at vi måske kan tage nogen. Jeg har svaret på de fleste af spørgsmålene i den her video allerede, men der er en, der spørger, hvor længe jeg skal være på dem denne gang. Det er ikke planlagt endnu, men jeg har en tjek hos min hudlæge om 2 måneder i slutten af marts eller sådan noget der, så sådan, det er mit første tjek. Så kan man jo vide, om man ved ikke, om det er væk der, og så kan jeg jo lige så godt stoppe. Eller om jeg skal blive ved igen. Men jeg tænker som udgangspunkt de 6 måneder, som jeg også var på før. Der er også en, der spørger, hvornår betegner man det som akne? Og det er lidt ligesom også det, som jeg har forklaret tidligere i den her video med, at det er noget, der kommer indenfra ud. Du kan ligesom mærke det i huden, plus det er ligesom de her plamager, der ikke bare går væk, som en bums går væk, efter den er blevet poppet-agtig. Det er lidt svært at forklare, men man er bare ikke helt i tvivl, når man så har det. Plus at akne, det kan faktisk også godt klø. Det er fucking irriterende. Min akne, den klør altså lidt. Har du mindre selvtillid, når din akne er i udbrud? Jeg vil ikke sige, det er noget, der påvirker min dagligdag som sådan, fordi at man har jo makeup, og det er jo noget, der kan dækkes, i hvert fald til en vis grad. Men jeg vil da sige, at jeg føler da, at jeg ser pænere ud, når man har flot hud. Føler alle ikke det? Men det er ikke noget, der går mig på. Altså, det skal det heller ikke gøre med jer. Der er også en, der skriver, at jeg har været på det i 6 måneder, og føler slet ikke, det har hjulpet, har stadig ar. Som sagt, så kan isotretinoin ikke hjælpe på ar. Det er noget, du skal få lavet som behandling udvendigt. Men ja, det efterlader selvfølgelig ar, men det efterlader ikke akne. Så sådan, det er jo altid godt. Men ar, så vil jeg ikke anbefale at få en af de her ar-behandlinger. Jeg ved, der findes nogle, for eksempel den der vampyrbehandling, microneedling, sådan noget der. Der er også rigtig mange, der spørger om bivirkninger og hvordan man får fat i pillerne og sådan noget der, men det har jeg jo ligesom svaret på. Der er altså den værste bivirkning, du har haft under din første dosis. Helt klart det der med læberne. Altså, dine læber bliver next level tørre. Men det er ikke engang, fordi de bare bliver tørre, fordi man kan selvfølgelig godt sådan leve med bare at gå rundt med tørre læber. Det er sådan der på en helt anden måde. Du bliver sådan, dine læber hiver efter at få noget fugtgivende på dem. Altså, jeg føler, at dem, der har været isotretinoin, de ved, hvad jeg snakker om, men du kan ikke leve uden din læbepomade, og du går seriøst i panik, hvis den ikke er der, fordi det er bare en ubehagelig følelse ikke at have læbepomade på. Altså, du har helt sådan læbepomade på dine læber, fordi du kan ikke have andet. Der er også en, der spørger, hvor gammel jeg var, da jeg startede på det, og det første gang, da jeg startede på det, der var jeg 15 år, og jeg blev 16. Og nu er jeg 19 år, og jeg bliver 20 her til marts. Så det er faktisk præcis 4 år siden, jeg var igennem samme dosis. Ah, der er også en, der spørger, hvornår virkede kuren for real? Sådan, hvor lang tid efter kunne du se resultater? Og det synes jeg var et godt spørgsmål, for det har jeg faktisk ikke svaret på. Da jeg var på dem der for 4 år siden, der var det sådan, at der er nogen, de oplever, at en måned eller 2 inden i det, så bliver din hud rigtig slem. Og det er der faktisk også rigtig mange, der har skrevet til mig igennem årene. Sådan der, hej Louise, jeg er på isotretinoin. Jeg ved, du har været på det før. Min hud går fuldstændig amok. Er det normalt? Det er helt normalt. I skal tænke på, at det er en udrensningsproces. Så når din hud går amok, så er det fordi, at den akne, der netop ligger inde under din hudflade, som skal ud på et eller andet tidspunkt, alt sammen kommer ud nu. Men når alt sammen er kommet ud, så er der ikke noget mere tilbage, fordi de her piller ligesom nedbryder det, som der ligger derinde. Og på den måde, så får du det altså væk. Det er genialt. Så I skal ikke være bange. I skal bare tænke på det, fordi pillerne virker, og fordi at de bare laver processen hurtigere. Den proces oplevede jeg faktisk ikke helt. Jeg oplevede det faktisk bare gå lidt i sig selv. Jeg ved måske ikke, om det er grunden til, at det nu er kommet igen, fordi jeg ikke fik den der. Det ved jeg ikke. Jeg kan huske, at jeg som sådan så resultater af, at det blev bedre og bedre efter cirka 2 måneder på pillerne, tror jeg. Og så begyndte det bare at blive bedre og bedre for hver dag. Ikke noget, som jeg sådan lagde mærke til. Men jeg kan huske, at mine familiemedlemmer og mine venner, de var sådan der, ej, din hud er virkelig blevet pæn. Hvor jeg sådan, jeg lagde ikke mærke til det, fordi det var så i minimale træk, at det blev pænere og pænere. Så sådan, processen synes jeg selv er lidt svær at holde øje med. Men jeg kan i hvert fald huske, at da jeg var færdig på pillerne, der havde jeg ikke akne længere.
Jeg vil bare sige tusind tak for alle jeres spørgsmål. I har virkelig, virkelig, virkelig sendt mange. Det er sådan nogenlunde de samme spørgsmål, og mange af dem har jeg allerede sådan indirekte fået svaret på i den her video, sådan i form af, at jeg har forklaret og fortalt. Så jeg håber måske, at I kunne lide den her video, og I måske fik lidt blod på tanden. Jeg ved ikke, om jeg kunne hjælpe nogen på en eller anden måde. Det kan jo være, at du sidder derude og døjer med akne og bare har det virkelig dårligt, hvor du måske har fået mig til at sige, du skal ikke have det dårligt over det. Det er okay at have det dårligt over det, men du skal ikke gå og være ked af det over det, fordi det er helt normalt, og det kan faktisk godt reddes. Altså, tænk, at det her findes! Jeg har et love-hate relationship til ISO, fordi jeg havde at være på dem. Altså, det er ikke så slemt igen, men du ved, man vil da hellere lade være. Ja, jeg håber, I også lige fik svar på nogle af jeres spørgsmål, og så vil jeg selvfølgelig gerne filme lidt min proces, når jeg går i gang med de her pille, sådan så I ligesom kan følge med i, sådan, hvordan det går, og hvordan min akne udvikler sig og sådan noget der. Husk at like den, hvis du godt kunne lide den, og måske gerne vil se mere af sådan noget her akne noget. Og ellers så gå ned i min kommentarfelt, og så skriv, hvordan du har oplevet at være på isotretinoin, hvis du har været på det. Eller bare skriv alt muligt med akne, dine oplevelser, whatever, jeg vil elske at læse det, og så får du selvfølgelig også en hard reaction. Så tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!